Lars Ole Gissing. Jeg er helt uenig i, at det, som stiftsøvrigheden foretager sig, er ren administration. Det er i høj grad også indholdsmæssige ting, de tager stilling til derinde. De lægger stiftets budget, fordeler simpelthen midlerne over de forskellige formål, der skal tilgodeses. Og de arbejder jo selvfølgelig ved at bemyndige administrationen. Sådan vil et råd også skulle arbejde. Et råd vil ikke skulle forsinke sagsbehandlingen, men give bemyndigelser af bestemte arter til den stiftsadministration, som jo forbliver uforandret. Så vil jeg sige, jeg synes, det som er lidt betænkeligt, at vi sidder som bispekandidater her og diskuterer, om lægefolk skal have lov til at være med i stiftets styre, det er jo det, at der er et klart ønske om det. Der er et klart ønske, som svarer til kirkens selvforståelse, at her er der ikke nogen i embedet, som på nogen måde hæver sig over nogen andre. Når nu kirkens egen basis, kirkens egne fodfolk, så at sige, siger, at vi vil meget gerne være med til at tage ansvar, også på stiftsplan, så synes jeg, det ville sømme sig godt for os som bispekandidater, og gøre ligesom Frederik den 7. gjorde, da de kom og bad ham om grundslutningen i 1840'erne, at han uden videre afgav den magt og myndighed, han havde som enevældig. Ja, en kort kommentar fra Christian Drejgaard, og så en kort kommentar fra Yrsa Ludvigsen, og så tror jeg, at vi er ved at være der, er vi ikke det, omkring det emne her? Så kender vi jeres holdninger til det. Nej, der var også en kort kommentar fra dig, var der det? Ja, meget kort. Værsgo. Jamen, jeg tror ikke, at det er et klart ønske fra alle menighedsrådsmedlemmer, at man vil have stiftsråd. Jeg har ikke hørt det. Ja, der hvor jeg har hørt det ønske ført frem, det er i kredsen af det, som jeg så med et andet udtryk vil kalde de professionelle lægefolk. Jeg tror ikke, at menighedsrådene synes, at stiftsøvrigheden fungerer meget godt. Og der er heller ikke noget med, at de synes, at de skal have lov til. Eller noget. For menighedsrådene har faktisk stor indflydelse, sådan som det går i øjeblikket. Jeg tror lige, jeg hørte ordet professionelle lægefolk. Hvad er det for noget? Det er noget, du vil komme til. Ja, det vil jeg også godt have at vide. Du har brugt det et par gange, det begreb. Kunne du ikke fortælle, hvad du mener med? Er der nogen, der sådan er halvprofessionelle eller amatører i menighedsrådet, og andre, der er professionelle? Hvad går det på? Nu kunne du jo gå hen og være en af dem, der vil føle sig stødt over netop det udtryk, ikke også? Altså det, jeg mener med det er, at selve det, at man slår på begrebet lægfolk, sådan som man gør i øjeblikket fra nogen kirkelige kredses side, derved lægger man afstand til det, som vi så kunne kalde gejstligheden. Det vil sige, at man får egentlig skubbet gejstligheden et andet sted hen, og det er jo noget sludder, fordi vi er jo alle sammen i en vis forstand lægfolk. Vi er alle sammen præster, som det også er blevet sagt ved andre lejligheder ved det her bispevalg. Og så har man altså så sagt, at du skal være sognepræst, og så uddanner vi dig til det. Men der er jo ikke, der er jo ikke en særlig gejstlig stand i Danmark. Der er det, at et menneske er blevet kaldet til et embede. Men sådan som man taler om lægfolk nu om dagen, der lægger man stor afstand, synes jeg, mellem menighedsråd og den almindelige sognemedlem og så gejstligheden. Og dem, der har interesse i det, det er dem, jeg så vil kalde de professionelle lægefolk. Og det er fordi, jeg har en bestemt mistanke. Det er det, at man går efter magten. Man spørger, hvor ligger magten i folkekirken? Og så vil man opdage, tror jeg efterhånden, for det synes jeg, jeg har opdaget selv, at hvis man går på jagt efter magten i folkekirken, så opdager man, at den smutter et andet sted hen. Når man lige tror, man har fundet den, så er den smuttet et andet sted hen. Og så finder man den ikke. Det, der er vigtigt at spørge om, det er, hvor skal ansvaret være i folkekirken? Og der er mit svar på det, det skal være omkring den stedlige kirke. Der ligger ansvaret i folkekirken, og det er det, man skal interessere sig for. Ja, nu sidder jeg jo selv som almindelig menighedsrådsmedlem, og jeg tror, en af grundene til, at jeg opfatter mange almindelige menighedsrådsmedlemmer har et problem i, at netop de ikke kan få tingene hurtigt igennem, det er der mange af jer, der har været inde på, og sige, at det tager for lang tid, det tager et halvt år at få en ny præst, nu var der særlige omstændigheder i vores sogn. Man synes, tingene smuldrer, man vil gerne have mere, skulle have sagt, som Yrsa Ludvigsen siger. Og det tror jeg er en af elementerne i, at man siger, kan vi ikke få noget mere, og skulle have sagt ud ved os selv. Og der vil jeg så godt følge op på Yrsa Ludvigsen, på Ingrid Kelsens bemærkning om mere økonomisk selvforvaltning. Er du villig til at gå så langt i det her, at du siger, jamen så må vi fastsætte vores egen kirkeskat i vores eget sogn? Det kan man jo gøre ved hjælp af EDB. Det er der ingen problemer i, at man får så stor en ansvarlighed, at man lægger det hele ansvaret ud i et enkelte sogn. Det tror jeg, du skal have lov at svare på, Christian Drejgaard. Jamen det kan godt være, at man har hørt, og det har jeg også selv hørt i meningsrådet, hvor man beklager sig over, at det går langsomt lidt til, men det skal man jo ikke lave en ny stor administration for at løse det problem. Så skal man løse problemet i den administration, som er at smidiggøre sagsbehandlingen og papirgangen. Og det var det, jeg foreslog før, og det vil jeg meget gerne være med til. Og lige skal Lukasen have lov til at komme ind, og så Uffe Kjær bagefter, så har Inger Kjeldsen en kommentar.
Ja, jeg vil jo sige, at magtens størrelse er konstant, og det er altså et illusionsnummer af Narsus, hvis man bilder folk ind, at ved at vi får et stiftsudvalg, så får folk større indflydelse. Jeg mener, at kompetencen skal ligge decentralt ude i sognen, og det fungerer udmærket, som det gør. Vi skal bare vi skal gå på med godt humør ude i sognene og klare det, og der er en indstilling til det, og en vilje til det, og hvor der er en vilje, er der også en vej, og det har jeg selv oplevet i de godt 18 år, jeg var præst. Vi har klaret mange ting derude, fordi der har været vilje til det i menighedsrådene. Så kommer man langt. Uffe Kærup. Vi talte om stiftsrådet før, om ansvar. Nu da vi har et folketingsmedlem til stede her i dag, vil jeg pege på, hvordan det foregår derinde. Vi har en minister, som sidder og styrer tingene og administrerer tingene. Det mener jeg svarer nogenlunde til stiftsrådigheden, biskoppen og stiftsambanden omkring. Ministeren sidder der ikke et stort råd og deltager i hver en diskussion, hver gang der skal være en sag, der skal behandles. Man er nødt til at have en eller anden person, man kan pege på, når vi taler om ansvar, også om en minister. Og det svarer nogenlunde til det, vi har med stiftsrådet, hvis det kommer på banen og bliver indført. Men så bliver det sådan, at så kan man ikke pege på, hvem har ansvaret for de ting, der foregår her i stiftet. Der mener det er vigtigt, at vi har en, vi kan pege på, biskoppen for eksempel. Altså efter din mening, ikke noget stiftsråd? Nej. Ingrid Kjeldsen var der først, og så Lars Ole Gissing. Jeg vil gerne først svare Niels-Jørgen Langkilde på spørgsmålet, om jeg vil gå så vidt i økonomisk selvforvaltning, så at det enkelte sogn selv skulle betale alt ud af sin egen helt lokale kirkeskat. Så vidt vil jeg ikke gå, fordi vi skal huske på, at vi har en folkekirke, som har to vigtige ting i sig, nemlig både ønsket om lokal selvbestemmelse og ønsket om solidaritet. Vi er fælles om folkekirken, vi er fælles om at være kirke på luthersk vis, men vi er også fælles om at bære byrderne. Og derfor mener jeg ikke, at det enkelte sogn selv skulle administrere eller selv skulle finansiere det hele. Men jeg mener, at vi yderligere skulle udbygge denne solidaritet, og det kunne vi gøre og ændre det, der hedder fællesfonden og dens regler for opkrævning af penge. Det eneste sted i dette land, hvor man har skat per hoved, altså kopskat, det er skatten til landskirkeskatten. Det er samme beløb af hvert medlem. Det er ikke bare samme procent, men det er samme beløb af hvert medlem som er i den danske folkekirke. Og det bør det ikke være. Der hviler byrden for tungt på nogle svage skuldre. Det burde laves om. Og så som mere samlende omkring spørgsmålet om stiftsråd, så vil jeg sige, at jeg tror som sagt, at vi får det. Men vi skal hele tiden være opmærksom på, at det bliver stykket rigtigt sammen. Jeg håber ikke, vi får det, men jeg tror, vi gør det. Når jeg er bange for det, og jeg mener, vi skal pege på nogle farer i det, så hænger det sammen, at jeg tror, det kan blive en platform for partistridigheder. Det er jo sådan, at nissen flytter med. Vi kan ikke sige, at der er for meget magt i det system. Nu laver vi et nyt system. Den nisse vil flytte med, og det skal vi have øjnene åbne for. Kan jo, inden du får lov til at sige, så kan vi jo så konkludere, at vi åbenbart har to kandidater, som er... Jeg har jo kun én. Som er for et nyt stiftsråd, og de andre fire er bestemt ikke om, lyder det til. Men du får lige lov at kommentere det sidste her, Lars Ole Gissing. Ja, jeg synes, det er både karakteristisk, men også meget betænkeligt, altså at både Drejergaard og Ingrid Kjeldsen i grunden udtrykker en mistænksomhed over for de folk, som godt vil være med til at tage ansvar i det kirkelige styre. Altså Drejergaard ved at kalde dem professionelle lægefolk, det anser jeg virkelig for mistænkeliggørende. Og Ingrid Kjeldsen også ved at tale om, at det går til i partistridigheder. Jamen, der er bøvl med et hvert folkestyre, der er bøvl med at få snakket sig til rette, men der er ikke nogen nemme løsninger i et demokrati som det danske, andet end at man skal snakke sig igennem. Og det kræver også den respekt, at man går ud fra, at folk ikke går derind for at gribe magten eller for at strides, men at man går derind, fordi man vil være med til at løfte ansvaret for kirken. Du kan godt lige lov, inden du får en kommentar kort, at spørge dig som folketingsmedlem. Tror du, vi får, som sidder i kirkevalget, tror du, vi får et stiftsråd? Det bliver ikke noget, som Folketinget vil trække ned over folkekirken. Det skal være et ønske for folkekirken selv. Det er traditionen i det danske folketing. Men jeg synes, jeg godt vil kommentere Kærups stilling omkring en minister kontra en stiftsadministration. Det er jo sådan, at ministeren står til ansvar. Han kan afsættes.
Er det sådan, at du gerne vil lave den sammenlignelighed, sådan at man kan afsætte stiftsamtmanden eller afsætte biskoppen med et eller andet form? Altså hvis du synes, det er en god parallel? Parallellen brugte jeg kun for at vise, at tingene bliver mere besværlige, når vi taler om det daglige arbejde med at få administrationen fra hånden, få sagerne ud i meningsrådene, sørge for, at tingene bliver gjort. Der mener jeg, der vil stiftsrådet alt andet lige tage længere tid, fordi, som det siges, demokratiet er besværligt, det tager tid med diskussion osv., men at tale om de samme ting 1, 2, 3 gange, det mener jeg, det er for meget. En mikrokommentar fra Christian Drejergaard, og så fra Henrik Kjeldt, og de venligst korte, for vi skal videre nu. Ja, for jeg vil sige til Lars Ole, jeg mistænkeliggør ikke nogen. Jeg vil bare fastholde, at ansvaret bliver der, hvor det rettelige hører hjemme, omkring den stedlige kirke. Det er meget vigtigt for mig, at ansvaret ligger der. Henrik Kjeldt, en kort kommentar. Ultrakort. Så kort som jeg kan. Jeg hørte en radioudsendelse lige før jul, hvor blandt andet Niels-Jørgen Langkilde deltog, sammen med Margrethe Auken og den nuværende og den tidligere kirkeminister. Og der diskuterede man også blandt andet spørgsmål om stiftsråd. Og alle de nævnte gik ind for det. Og der husker jeg tydeligt en kommentar fra Margrethe Auken, som var stærkt tilhænger af det, og også en yderligere bevægning sig i den retning frem mod en synodekirke. Og hun sluttede med at sige, at ja, et stiftsråd er det første skridt i den rigtige retning. Det lyder jo spændende. Ja, kort kommentar, Uffe Kjær, og så tror jeg, vi skal over til Ingrid Schmidt bagefter, og så skal vi videre. Jeg blev ikke helt færdig med det der før med, ministeren kan afsættes, hvis der er noget. Det bliver du nu. Der kan man så sige, at det hører vi jo ude omkring. Jamen, det er biskoppen ikke valgt for 4 år, nu når vi går så meget op i det her valg til bispevalg. Så ja, nej, det gør de jo ikke. De bliver jo stemt ind, og så sidder de der til, at de bliver 70 eller 60, hvor længe de nu har lyst. Mm. Det må godt sige, at det burde måske være sådan, at man var overmålsansat, som det hedder, ikke 4 eller 5 eller 6 år, og så havde valgt det at være 4. år, ligesom det nu har ved folketingsvalg og amtsrådsvalg og kommunevalg. Det var da en mulighed, og det må vi komme med, men skal valgene tage 2 år, som vi har været udsat for her, så bliver selve arbejdet i stiftet jo smadret fuldstændig. Det er jo mere det om, at man for eksempel valgte biskop sammen med, man valgte menighedsrådet. Ja. Jo, der er utroligt spændende synspunkt, der er kommet her. Er det noget af de andre kandidater ved? Ja, det vil jeg også gerne spørge. Vil I gerne, hvis jeg bliver biskop, vælges en gang hver 4 år sammen, for eksempel, 4 år for eksempel sammen med menighedsrådene? Skal vi starte heroppe fra den her gang, Lars Ole Gissing? Der er en meget, meget god grund til, at man ikke skal gøre det. Og det er, at biskoppen er en mand, som menighederne har valgt til at vogte evangeliet. Man skal holde ham fri på enhver måde fra pression af alle slags. Også for økonomisk usikkerhed. For usikkerhed, om han nu går hen og bliver fyret, hvis han gør sådan og sådan. Fordi man vælger ham som en, hvis dom man har tillid til. Og så skal han kunne fælde sin dom i evangeliske sager, altså i spørgsmål om forkyndelsen, uden at risikere at blive fyret for det. Det er præcis den uafhængighed, der gør ham så værdifuld i et stift. Altså ikke hver 4 år, efter din mening? Bestemt ikke. Til han er 70, efter din mening? Ikke nødvendigvis. Jeg kunne sagtens forestille mig, at jeg gik af som 60-årig, hvis jeg blev biskop. Ingrid Kjeldsen? Jeg vil give Lars Ole Gissing ret i, at det ville være farligt at have en biskop, der skulle til valg ligesom præsident. Der ville være nogle grupper, vedkommende var nødt til at tage hensyn til, og det ville være usundt. Der kommer, at det også er vigtigt med en kontinuitet i det administrative. Men så sagt, sådan, mere fra den humoristiske side, hvis man er bange for, at biskopper skal sidde for længe, så skal man naturligvis vælge den ældste, og det er mig. Så kan man højst have biskoppen siddende i 15 år, og så kan man komme af med biskoppen igen. Du ser også ung ud, Ingrid Kjeldsen. Ja. En kommentar fra Christian Drejergaard til det her. Selvfølgelig skal biskoppen have den samme forkyndelsesfrihed som præster, for biskoppen er jo præst. Men hvis man overmålsansætter biskopper, så skal de i alle fald ikke vælges, fordi så vil man jo få en evig valgkamp. Altså det går jo slet ikke. Så jeg mener, at hvis man vælger biskoppen, så kan de ikke overmålsansættes. Derimod kunne der være en vis idé i at overmålsansætte præster, men de bliver jo heller ikke valgt. Spørg lige Ursula Ludvigsen først, så er vi på vej over til dig, Uffe Kjærup. Man skal sørge for at vælge en biskop, man mener, man kan holde ud at leve med i en vis årrække. Og hvis biskoppen fornemmer, at det ikke går særlig godt, eller er ved at blive arbejdstræt, eller hvad ved jeg, og kan mærke på menighed, man har jo et levende samspil, så kan det da godt være, at biskoppen bliver nødt til at holde op noget før. Det kan jo være, at kræfterne er brugt op, når man er 60 år, så må man jo holde op. Men det der med overmålsansæt, der kommer et pres og nogle uheldige ting ind, som jeg ikke synes er gode.
Jeg synes ikke, at falde helt så god jord, Uffe Kjærup, det med altså, ideen er fremme, hver fjerde år. Ideen er fremme, fordi vi nu taler om det med stiftsrådet, at demokratiet skal føres fuldt ud og helt igennem. Så er der nogen, der har fået det idé, jamen, så skal biskoppen godt vælges for nogle år ad gangen, for at nu være i Lars Åke Jessens terminologi. Mm. Okay, jeg tror, vi skal give ord til Ingrid Schmidt, som måske taler om noget, som... Jeg vil gerne gå over til noget helt andet. Ja, det håber jeg også. Fordi kirken, ikke? At folkekirken nu ikke kun handler om administration og økonomi. Jeg kunne godt tænke mig, at I kunne give et bud på kirkens fremtid, set i lyset af den problemstilling, der er, at godt nok er mange danskere, de fleste, medlemmer af folkekirken, men, og selvom kirkegangsprocenten også er svagt stigende, så er der trods alt mange i dag i den danske folkekirke, som ikke gør brug af den, udover til de ganske få handlinger, der er nødvendige. Mange unge i dag, de kender slet ikke noget til kirken, de ved ikke, hvad første Mosebog er, selvom det er en bog i Bibelen, eller hvad det måtte være. De er helt kirkefremmede, som Drejegård på et tidspunkt også har brugt et udtryk med, at båndet til folkekirken på mange ledere er meget tyndslidt i dag. Jeg vil gerne have til at give et bud på, hvad kan I gøre? Og jeg kunne måske få lov til at spørge Drejegård først. Jamen det kan du helt sikkert, det bestemmer du, herr Drejegård. Jamen jeg sagde, det jeg har sagt, det er, at båndene mellem folk og kirke er blevet slidt meget. Det har man nu, det sagde professor P.G. Lindhardt nu i øvrigt allerede i 50'erne, men de er jo ikke blevet slidt mindre. Nu hvor vi er kommet op i 90'erne. Det der er det ejendommelige ved folkekirken, når man skal tænke over folkekirkens fremtid, det er, at egentlig står den jo solidt og godt midt i folket. Der er en udpræget grad af det, man kunne kalde kirkebevidsthed. Folk vil gerne have deres kirke, de er glade for den, og de vil som også gerne have, at der bruges penge på vedligeholdelse osv. Det er ikke det, de brokker sig over. Men der, hvor det står skidt til, det er gudstjenestebevidstheden. Vi kan sige, at vi har en høj kirkebevidsthed, men vi har en lav gudstjenestebevidsthed. Og der tror jeg, at vi er på vej ud i en ændring af det. Jeg tror, at der er ved at ske det, at folk bliver mere og mere opmærksomme på gudstjenesten, blandt andet fordi frygten for ritual og liturgi, som måske har hærget os i 60'erne og 70'erne til dels 80'erne, den er væk. Altså folk har fået en ny sans for hvad ritual og liturgi er for noget. Og det skal man naturligvis være opmærksom på, da navnet når man taler om gudstjenesten. Jeg kunne godt forestille mig, at man skulle altså helt klart og bevidst, både som præst og som biskop, arbejde med det, som jeg så har kaldt gudstjenestebevidstheden. Ja, tak til Christian. Jeg skulle lige have lidt solvand. Undskyld. Ja, ja. Tak til Christian Dagergaard. Jeg troede, I ikke hørte efter. Nej. Jeg sagde meget koncentreret her, men jeg kunne se, at nu er ved at løbe tør. Og så ikke risikerer, at I løber tør for at kunne tale. Nogle kommentarer til det fra... Ja, Øssel Ludvigsen, værsgo. Ja, langt den overvejende del af den danske befolkning tilhører jo vores folkekirke. Og jeg tror faktisk, at når de bliver ved med at tilhøre den, så er det fordi, de har en stor kærlighed til folkekirken. Det er ikke sådan, de går til daglig og tænker over, at vi er evangelisk-lutherske kristne. Men de kommer til kirken, og de har brug for det. Og er også i deres gode ret til at forvente, at de så får en god og ordentlig betjening. Jeg tror, at de virkelig nok ved, hvor de har rod og hvorfra deres verden går. Og vi lægger jo også mærke til, at vi har godt nok, det går jo altid bølgedale her i vores historie, men jeg tror, vi er på vej op igen, og jeg tror ikke, vi skal være så pessimistiske. Vi skal ikke skamme os ved evangeliet, vi skal altid oplyse hinanden i en... Vi er alle sammen fælles om og gerne vil holde fast i, hvad der er det grundlæggende og det bæredygtige i vores liv. Og der skal vi være frimodige og undervise og oplyse og hjælpes ad, så tror jeg også, det vil gå fremad stille og roligt med kirkegangen igen. Der er jo trods alt nogen i kirke hver søndag. Vil du ind med en kommentar og spørgsmål her? Jeg vil høre, om det er nok som kristen at have et medlemskab af folkekirken. Altså, det er jo nok, og det må man jo selv afgøre, hvornår man vil gå i kirke og hvornår man ikke vil. Jeg synes, det er vigtigt, at vi holder fast i, at vi betaler faktisk vores kirkeskat, og så er vi også i vores gode ret, til at forvente, at så fortsætter den folkekirke og den folkekirkeordning, vi har. Der er jo ikke nævnværdigt folk, der melder sig ud af folkekirken. Skal vi blive op på samme side af bordet ved Uffe Kjærup? Ja, vi kan spørge, hvor bevæger kirken sig hen i øjeblikket? Vi taler så meget om, at der finder søgning sted på det religiøse felt. Der er mange unge mennesker, der har manglet noget. Vi taler om traditionstab. At der er sket noget efter 68 generationen, der var alle de her traditioner jo brudt ned. Der er manglet noget i henseende til ansvaret for skolen. Den kristne børnelærdom har ikke fundet sted. Der er ikke blevet undervist i det.
og vi har haft forældre, der er splittede familier. Børn er blevet rodløse. De har søger en ny regelse bevægelse, for eksempel immunbevægelsen eller det meget gode, hvad det nu hedder, de forskellige. Det peger i retning af, at der er noget, der bevæger sig i øjeblikket, nemlig de unge søger den religiøse dimension, kan vi kalde det, i en eller anden form, og der har vi sige, der må folkekirken tage den handske op og gøre noget ved det, og det kan foregå på forskellige faconer ved undervisning, 3. og 4. klasse undervisning, konfirmationsforberedelse, ved at den gør noget mediemæssigt, som vi gør her i dag, at folkekirken kommer ud med sit budskab derude, hvor krisen krasser, og det gør den rundt omkring, også i det danske samfund her i 1995. Der tror jeg, der har vi en vigtig opgave der, der ligger i vinter, og det skal biskoppen være med til at inspirere til på forskellige faconer. Ja, jeg tror, vi skal en tur ned til Ingrid Kelsen, og så Lars Ulf Gesing. En kommentar til Ingrid Schmidts spørgsmål. Du har helt ret i, at vi rører ved et meget vigtigt problem i vores kirke i dag. Men samtidig så lever vi i en meget spændende tid, der på en måde kunne sammenlignes med første halvdel af sidste århundrede, hvor der begynder at komme noget i grøde. Det er både den grøde, som er tegn på liv, men det er også den grøde, som kan stoppe vandets klare løb. Og her tænker jeg på de nye religiøse bevægelser. Der er en stor religiøs interesse i det danske folk i dag. Men derfor er det vigtigt, at vi fra kirkens side tydeligt understreger, hvad er kristendom, men samtidig holder vandene åbne i samtale med de andre. Og der kan man sige, at der for øjeblikket er mange konkrete og meget gode tiltag i gang. Der er for eksempel den indledende konfirmationsforberedelse, som Uffe Kjærup nævnede. Jeg har selv siddet 7 år i Kirkeministeriets udvalg, som har behandlet denne idé og læst de rapporter, der er løbet ind fra mange sogne over hele landet. Og man gør et meget godt arbejde der. Der er kirkehøjskole, som skyder op mange steder i vores land. Ikke mindst her i Odense, hvor man nu har en form for kirkelig voksenundervisning, der strækker sig over flere år. Men vi har også i det små ude på Midtfyn startet en kirkehøjskole, eller rettere jeg har gjort det, og fået hele provstiet med, også som folk, der bakker det økonomisk op. Men ikke mindst ved at møde frem, selvfølgelig. Der er så mange tiltag og kirkeskolesamarbejde. Der er meget godt i gang, og det skal vi holde fast i, for at få understreget, hvad er kristendom. For vi vil alle sammen gerne have, at næste generation, vores børn og børnebørn, skal være at finde i fremtidens kirke. Men vi er nødt til at have noget konkret på bordet om det. Det nytter ikke, at vi bare bruger de store ord om, at vi skal være åbne for fremtiden. Vi skal have noget konkret på bordet om det. Og der har biskoppen i høj grad muligheden for at inspirere, for eksempel gennem landemodet, men også inspirere præster til at gå i gang med en indledende konfirmationsforberedelse. Det viste sig, at i de stifter, hvor biskoppen bakkede dette op, der var der mange sogne, der kom i gang, mens i de stifter, hvor biskoppen ikke bakkede det op, der kom det meget langsomt i gang. Men i dag er det i gang over hele landet. Ja, tak, Ingrid Kelsen. Lars Ole Gesing. Jeg tror, den største trussel mod mulighederne for at give folkekirken videre til kommende generationer, og også give den videre til dem ude på sidelinjen af den, det er, at kirken ikke helt uden grund af alt for mange mennesker i landet kan opfattes som en del af et system, som et forholdsvis trægt system, som en institution, der kører af sig selv på afstand af folk. Og jeg mener, noget af det, som virkelig er vigtigt, det er, at folkekirken holder sig bevægelig. At den sørger for at være bevægelig. At den giver udtryk for vilje til at tænke nye tanker. Et helt centralt punkt i folkekirkens virke, det er præstens prædiken. Det er også et sted, hvor jeg nok mener, at vi må opmuntre hinanden. Altså, der er for meget ængstelighed i præstens prædiken. For meget tilbageskuen, dermed også for meget forudsigelighed. Det går helt ind i hjertet af kirken, at der skal være bevægelighed. Det tror jeg er det allervigtigste for at kunne tænke sig, at vores unge mennesker vil være med til at føre folkekirken videre. Ja tak. En kort kommentar fra Ingrid Kelsen, og så en kort kommentar fra Øsvald Ludvigsen, og så en kort kommentar fra Christian Drejergaard, og så tager vi et nyt emne. Jeg må jo sige, at som præst hører man ikke ret ofte andre prædike. Man kan jo læse trykte prædikner, men det er ikke det samme som at være i kirke og høre prædikenen. For mit eget vedkommende, så stiger jeg frimodigt op på prædikestolen hver søndag. I tillid ikke til mine egne ord og mit eget manuskript og mine egne stikord, men i tillid til, at Gud nok selv skal sørge for sit ord.
Den frimodighed skal vi ikke glemme. Det så Ludvigsen først en kort kommentar. Ja, jeg lagde mærke til bemærkningen om, at folkekirken skal være bevægelig, og den også skal tænke nye tanker. Og der vil jeg jo gerne understrege, at det er da rigtigt, at vi alle sammen er bevægelige mennesker, og tænker nye tanker og følger med tiden og taler tidens sprog. Men det er altså også vigtigt, og det har været vigtigt for mig at understrege, mens altid som præst, at der er altså noget, der står fast midt i alt det, der hele tiden forandrer sig. Det er faktisk også derfor, jeg er præst. Fordi der er altså noget, vi altid kan stole på og regne med en virkelighed, der gælder os alle, hvor forskellige vi end er. Men at vi da selvfølgelig følger med tiden og taler tidens sprog, det er da helt indlysende og skal bestræbe os på, altid udtrykke os så klart og enkelt og tydeligt som muligt. Men der er altså noget, der står fast, og det må vi ikke glemme i vores iver for, at alt skal følge tidens og modens luner. Der var en, hvis navn betød klippe, ikke? Petrus. Ja. Petrus. Klippen. Ja. Det faste ståsted, Christen Grejergaard. Jeg vil sige, at folkekirken har da altid været i bevægelse. Når vi som ser kirkehistorisk på det, så er den altid, der er altid sket noget i folkekirken. Den er slet ikke så død, som folk siger det. Det der vi lægger mærke til nu, og som Ingrid Schmidt spørger om, det er den periodevise distance, der er til at have været mellem folk og kirke. Og den mener jeg, at vi er ved at overvinde nu. Og det skyldes måske, at folk pludselig er blevet nysgerrige, på samme måde som altså nysgerrigheden i forhold til det nyreligiøse har været der. For så er børn, for eksempel de børn, jeg kender, der går til præst, og jeg har også 4. klasse, der går til præst, de er nysgerrige, de vil gerne gå ind i kirkerummet og se, hvad sker der her? Hvad sker der herinde? Og gå på opdagelse i det. Og det skal man jo så passe på, at man ikke bliver formynderisk, og man så ikke kommer og doserer og siger, nu skal jeg fortælle dig, hvad det er, du skal opdage. Når man levner børn og andre mennesker den frihed til at gå ind i rummet, altså i vid forstand kirkerummet, gudstjenesterummet og hvad det er, og så gå på opdagelse på egen hånd. Det tror jeg er vigtigt, at den frihed er der. Ingrid Schmidt, først lige ganske kort. Du må helst ikke sætte ny debat i gang om det her emne. Det er godt til næste. Fint, så tager vi lige en kort kommentar på Bukkerup, og så er det Niels Jørgen Langkilde, som vi vil med at tror jeg. Jeg nævnte noget før, der hedder The Wild Goose, De Vilde Gæs, Lars Elstrup, så ved folk, hvad det drejer sig om. Ja. Der mødte jeg en forleden der kom, og vi havde en dåstest, fordi vedkommende skulle giftes. Hvor kom han ud af det, fordi man risikerede det, at man fik dårlige nerver, og var på den måde ude at svømme. Og der er det vigtigt, at folkekirken der kommer med til budskab og sin hjælp om, at vi har noget, der går redeligt til, at vi har noget at byde på, som også unge mennesker kan tilbydes i dag, også i 1995. Du mener, det er Moon og Scientology og Wild Goose, hvad de nu hedder, ja. Alle sammen, de der sekter. Ja,